Vi skal dele, dyrke og styrke vores evne til at skabe mest mulig værdi med færrest mulige ressourcer. Når vi tænker cirkulært, åbner vi op for et væld af nye muligheder, nye produkter og nye forretningsmodeller. Sementer vi besøger 2 bylivshuse i Aarhus, der på hver sin måde arbejder cirkulært. Begge steder er arbejdet drevet af kreativitet, innovation og medborgerskab og involverer både borgere, virksomheder og kommune. Velkommen til Domen. Domen er et vartegn her på Aarhus Havnefront og et symbol på innovation, medborgerskab og grøn omstilling i Aarhus Kommune. Her samles lokale, nationale og internationale aktører, der brænder for bæredygtighed og fællesskab. I Domen der eksperimenterer vi med nye metoder og veje til at styrke et socialt, økonomisk og bæredygtigt velfærdssamfund. Det er innovation og medborgerskab i borgmesterens afdeling, der drifter Domen på vegne af Aarhus Kommune. Så vi stiller rammerne til rådighed for alle, der interesserer sig for medborgerskab og bæredygtighed. I K10 i Tranbjerg er der fokus på cirkulær økonomi inden for tekstilbranchen. Jeg hedder Ida og arbejder for I Tråd med Verden og er ansat som designer og værkstedsleder her i Aarhus-afdelingen. De tekstiler, vi arbejder med her i værkstedet, det er kasserede tekstiler, som vi modtager af vores samarbejdspartnere og fra industrien, som vi så omdanner til nye produkter, der har fået nyt liv, som vi så sælger videre. Det vi ofte møder fra vores samarbejdspartnere og vores kunder, det er, at de sætter pris på den her holistiske tilgang, vi har til design. Når vi designer, så henter vi meget vores inspiration i det lokalområde, vi befinder os i. Det kan være alt fra grøftekantsblomster, som vi bruger til plantefarve, til motiver, vi inddrager i vores broderi. Vi tror meget på det her med, at når man har tekstil i hænderne, og når man sidder med håndarbejde, at det er et rigtig godt middel til at komme ud af hovedet og komme ned i hænderne. Jeg tror på, at mange flere vil kunne arbejde bæredygtigt med tekstil og socialfagligt, hvis vi tør gøre plads til det uforudsigelige, til at arbejde med de materialer, der nu engang er, og få det bedste ud af dem. Når man køber I Tråd med Verden-produkter, så har vi et lille mærke, hvor der står skrevet, hvem der har siddet bag ved produktet og lavet det. Og det gør vi blandt andet for at signalere og formidle til vores kunder, at det er ægte mennesker, der sidder bag hver enkelt produkt og har lagt tid og energi og kærlighed i de produkter, der bliver lavet.